Oh my god. I denne video skal jeg lære at lave backflip. Jeg skal lave backflip på tramp. Og det skal vi det her. Jeg kan lige se, om jeg faktisk kommer okay rundt i den. Så har jeg lige set. Jeg flog fuldstændig af. Det er ikke godt. Prøv igen. Jeg kunne gå rundt i den. Nej! Jeg havde en fod på hele tiden. Oh my god! Åh, jeg vil dø der. Nej! Jeg skal bare blive på mig. Wow! Der havde jeg den faktisk, men jeg hoppede ikke højt nok, eller jeg kunne endda hoppet højere, eller spinnet hurtigere. Jeg tror, jeg skulle spinne hurtigere. Oh. Kæft, det er scary, man. Er du sindssyg? Ryggen! Let's go!